Hej og velkommen til min første video. I dag skal vi lave pølsehorn, og til dem skal vi bruge en bøtte til at ryste dejen i, fordi det er det, jeg bedst kan lide, for så får jeg ikke fedtede fingre. Vi bruger en bøtte her. Jeg viser med, at man kan sætte låg på. Så når det først starter vi med at si vores mel, og det er 650 gram Tipo hvede, Tipo 00. Derefter er det 100 gram gravsmel, som også kommer igennem sien, så den bliver luftet. Herefter blander jeg det lige hurtigt sammen, så alt melen bliver godt blandet. Herefter så går vi over til at skal blande vores væske. Først er det 50 gram gær, som jeg lige blander med 1,5 teskefuld salt. Og derefter det lige løstet op, så putter jeg 4,5 dl vand i. Og til sidst 1 dl neutral olie. Det blandes godt og kommes op i vores melblanding. Herefter er kommet slået på, og det piftes, og derefter begynder jeg at ryste. Når jeg har rystet den godt og grundigt et par gange, så tager jeg låget af lige så forsigtigt og lige samler dejen med en dejskraber. Og så er den egentlig klar til at sætte sig til at hæve ned i bøtten med låg på, og når låget så popper af, jamen så er dejen sådan set færdig. Nu har dejen så hævet, den skattelåget er så og kommet af. Så nu er det tid til at skal rulle ud til vores pølsehorn. Jeg kommer lige lidt mel på bordet, så det ikke hænger fast. Derefter vinder jeg det ud med en dejskraber. Sørg for, at der er rigelig mel på bordet, når jeg skal rulle den ud, så den ikke klister fast. Når jeg har fået rullet den godt og grundigt ud i et langt eller et rektangel, så der er plads til cirka 3 pølser på langs, så lader jeg den lige hvile et øjeblik. Jeg har nu skåret siderne af, så det er blevet til et rektangulat. Her kan jeg få plads til 6 pølser, og det gør jeg ved, at jeg lægger pølserne op på langs. 1, 2, 3 derhen af, og så lige sådan fra oven. Så skal jeg bare ud med mit pizzahjul, og så har jeg til 6 pølsehorn. Herefter har min datter så valgt, at hun vil have ketchup i nogen og sennep i nogle andre. Så jeg putter simpelthen en stribe ketchup på, og lukker ved at tage først den ene side op over, og derefter den anden. Og så lukker jeg den lige ud i enderne ved at klemme den, så der er ikke noget, der fiser ud. Og det gør jeg simpelthen bare med dem alle sammen, og så lige dan med sennepen. Derefter skal de jo selvfølgelig op på en bageplade, og vi har så valgt at putte sesam på, hvor det, for ligesom at kan kende forskel på dem, så har jeg både en sort sesam og en hvid lys sesam. Når jeg lægger pølsehornene over på min bageplade, så lægger jeg dem lige med lukningen nedad, så vi holder sammen på dem, så de ikke åbner sig under bagning. Så pisker jeg noget æg sammen og bare pensler dem med det. Dem med ketchup for sort sesam, og dem med sennep for lys sesam. Herefter skal de bare hæve til dobbelt størrelse, og så skal de bages ved 200 grader i 15-17 minutter. I så måske på min pølsebakke derovre, der også var nogle tykke pølser, og det vil jeg også gerne lige vise jer. Det er fuldstændig samme måde, jeg gør det på. Det her, det er en frankfurter med ost og bacon, og what not to like with that. Jeg putter bare ketchup i 2 og sød sennep i den anden, og gør fuldstændig som jeg gjorde med de andre pølsehorn og sesam på, når jeg har lagt dem over på pladen. Så det er jo ganske simpelt. Så er vi nødt til at lave boller, og det er bare fuldstændig samme dej, jeg bruger. Jeg vejer mine boller af, og det vejer gerne i sted mellem 80 og 85 gram. Så prøver jeg dem lige op i hånden og klemmer dem sammen i bunden og lægger bunden nedad. Jeg triller dem ikke, for jeg synes, at der går alt for meget luft ud af dem igen. Og så bliver man altså fedtet på fingrene. De bliver penslet og sat til hævning, ligesom pølsehornene. Her så er vi færdige med at hæve. Jeg tager lige klædet af, så man kan se, hvor fine de er blevet. Vi starter med at bage bollerne i en 200 grader varm ovn i 10-12 minutter. Jeg har forsøgt mig med at putte nogle sten ind for at lave noget damp, men det fungerede ikke for mig. Så det må man prøve igen en anden dag. Og her der kommer de så ud, bollerne og pølsehornene, og sådan. Så er vi klar til at skære over og se, hvor fint den er blevet inde i pølsehornene. Lækkert, masser af ketchup. Pølsen er godt nok trillet ud den ene side, men sådan er det.
Og lækkert, det var den også. Jeg håber, I nød min lille video, og I vil se med igen en anden gang, hvor jeg får lyst til at prøve at lave en ny video. I kan jo altid komme med forslag til, hvad jeg skal prøve. Hej hej!